AVS Danmark er en dansk handels- og rådgivningsvirksomhed. Vi startede i 1981, og vores speciale er automatisering, håndtering, miljø og sikkerhed inden for dansk industri. Vores domicil ligger i Hedehusene ved København. Herfra arbejder vores engagerede medarbejdere med høj faglighed og en kreativ tilgang til alle opgaver. Med et bredt produktprogram og meget specialiseret viden arbejder vi inden for alle industrier, lige fra fødevarer til asfaltindustrien. Alle produkter er håndplukket fra verdens førende producenter og efter de nyeste teknologier. Vi siger altid ja til en udfordring, og vores interne og eksterne salgsteam står altid klar. Fra vores eget varelager med mere end 6.000 varenumre, løser vi dagligt mange ad hoc opgaver for vores kunder. Det er vores passion at yde god service. Og det er vores vision at være industriens bedste samarbejdspartner.